Ja, så vælter nyhederne jo ind. Det er fredag aften. Sent. Og nu... jeg havde egentlig tænkt på, at jeg ville lave den her video. Men vi er nødt til at... vi er nødt til at snakke om det. OpenAI har lige rullet mini-udgaven af deres O3-model ud. Den har løst et problem helt af sig selv. One shot, som jeg har siddet med siden maj måned, hvor vi, det skal vi også med. Jeg arbejder med AI-løsninger til daglig. Vi har et ret fedt custom-udviklet AI kommunikationsinterface. Og det interface bruger vi også en del af til vores opbygning af AI-konsulenter, AI-rådgivere, AI-servicemedarbejdere, AI-analytikere, AI, alle mulige ting, man kan bruge de her AI'er til. Vi kan koble en masse forskellige modeller på den. Det var bare for at få min historie. Vi holder foredrag. Vi har været ude nu, jeg tror alt i alt har vi været ude samlet set måske 5-6 gange og holde forskellige foredrag om tilstanden i AI. Senest var vi lige en smut forbi, sidste år i november, Digital Lead, og her i januar måned er det, der var det Middelfart Erhverv. Vi har igen noget for Middelfart Erhverv her i februar, og for Dansk Industri i marts måned. Det er sådan lige om, hvem vi er, så fordi jeg tænker, at den her video, den bør nå længere end bare til mit publikum. Det her, det er vigtigt. Så lige for at få bygget op, hvem jeg er, og hvorfor at jeg udtaler mig, som jeg gør. Så mit navn det er Peter, og jeg arbejder med AI til daglig. Jeg har et firma, der arbejder med AI. Jeg har bygget et online rollespil, som jeg har bygget kode, grafik, hele muligheden med AI. Det har jeg brugt de sidste, roughly 3 år på. Så jeg har arbejdet med de her generative modeller og brugt dem til programmering, grafik, alt muligt. I hvert fald de sidste 3 år. Jeg har regnet ud, at jeg har samlet mig. Jeg har ikke de 10.000 timer endnu for ligesom at kunne kalde mig ekspert i det her. Men jeg har programmeret og lavet websites og lavet online markedsføring og alt muligt andet. Jeg har været i kontakt med stort set alt, hvad der har med online tilstedeværelse at gøre, siden jeg blev færdiguddannet som multimediedesigner i 2002. Så jeg har været backend-udvikler, frontend-udvikler, online marketing-konsulent, social media manager, alt, hvad der har med online kommunikation stort set at gøre, over de sidste 23 år professionelt. Og før det, der startede jeg allerede tilbage i 98 med at rode med at lave websites og ting. Så altså, jeg har jo været i det her i over 25 år. Så bare for, at jeg er ikke sådan en vorhare i det her. Jeg har prøvet rigtig mange forskellige ting, og det her, det er uden sammenligning det vildeste ever. Det her, det er ikke sket før i menneskelighedens historie. Lad os lige prøve at hoppe over, og så skal jeg vise, hvad det er, jeg snakker om. Det her, det er, og nu den her video her, den står for egen regning, så det er uden at have noget som helst med snil at gøre. Men vi har lavet den her præsentation for Snil, mit firma, og det er lige for at forklare, hvordan er status på det her. Så lad os tage sammenligning. I 1981 lancerer IBM den første PC, og sidste år i 2024, der svarer det til, at PC'en den er blevet ca. 17.442 gange kraftigere end den første IBM PC. Det er, når man tager regnekraften per processor og alt det her regner ud, så er det sådan, det er sket. Det svarer til en årlig udvikling på faktor 1,25. Det passer ret godt med den her Moores lov, med at regnekraften fordobles en gang hver 18 måneder. Hvis vi kigger på smartphones for at sammenligne det med noget, så den første iPhone i 2007, og iPhone sidste år, der gik 17 år, og den er cirka 350 gange kraftigere i regnekraft end den første iPhone 1. Kigger vi på udviklingen, og nu zoomer vi bare lige ind og kigger kun på OpenAI, for dem har vi de fleste af tallene på. Så kan man se, vi kigger på antallet af parametre i den her AI-model, fordi det er ligesom det tætteste, vi kommer på at kunne måle performance på dem. Det er bare at tælle, hvor mange parametre de har,
Og kigger vi på, hvordan de har udviklet sig hen over tid, jamen så sidste år, der nåede vi at få den her OpenAI O1-model, der ligesom reasoner med sig selv og spørger sig selv indtil flere gange, så antallet af parametre skal ligesom ganges flere gange, fordi den spørger sig selv flere gange, og det betyder jo, at væksten i performance, eller væksten i parametre her, den svarer til 85.470. Det kan man pege på alle mulige måder, og sige, at bare at regne med mængden af parametre, altså sådan her, det er forkert, og bla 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 bla. Den tog en IQ-test inden for de områder, hvor det kan lade sig gøre for den at svare på det, og scorede en IQ i en IQ-test på over 120 konsekvent. Det vil sige, den er bedre end, er det 95 eller 98% af jordens befolkning, der er den simpelthen kognitivt skarpere. Den forstår systemer, valg, indhold, kommunikation bedre end 9 ud af 10 mennesker. Lad os lige prøve at sammenligne det her, så man kan få det på en måde, så man kan forstå det her gange 4 udvikling, hvordan det ser ud i forhold til alt andet. Så lad os regne med, at vi har en eller anden form for teknologi, der foregår 1 års udvikling hver år, 1 års fremskridt hver år. Så kan man se det her på den her lineære graf, hvor der over 10 år sker 10 års udvikling. Så 1 års udvikling, lineært, der sker det samme sidste år. Altså hver år sker der det samme, som der skete sidste år. Så den samme udvikling hver eneste år. Man lægger bare x til udvikling hver eneste år. Det bliver sådan en fin lige streg i grafen. Det kan jeg huske, det prøvede DSB, da de forsøgte at lave deres IC4-tog. Og sådan en faktor 1 udvikling her, hvor det bare er en gang mere. Det ligner mere en afvikling end en udvikling. Når man lever i vores tid i hvert fald. Så er der den her faktor 2 udvikling, som er tæt på mobiltelefonernes udvikling jo. Hvordan ser den ud, når man lægger grafen oven på grafen for en lineær udvikling? Det er sådan en ret stejl kurve herhen til sidst, der bare stikker af. Og hvis man kigger på udviklingen over de 10 år, så svarer det til, at der sker 1024 års udvikling på 10 år. Det svarer til, at vi går fra en vikingebåd her, et vikingeskib, til en selvkørende bil på 10 år. Hvordan var det så med det her faktor 4? Jamen, når man tager en faktor 4, så sker der 400% vækst hvert år. Det ser sådan her ud i en graf, så selv den røde, der var faktor 2 udvikling, den ligger helt død hernede i bunden. Den er fuldstændig gået i stå, den eksisterer nærmest ikke i forhold til en faktor 4 udvikling. Og det der sker, det er, at der sker 1 million års udvikling på 10 år. Og så kan vi lige plotte ind de forskellige modeller her, ikke? Og så nu er vi kommet ind i 2025, og der ligger den her O3-model lige i starten her, den ligger lige her på grafen her. Og så kan vi jo selv se, hvad der kommer til at ske her resten. Der ligger også noget DeepSeek og noget ting og sager, sådan noget her omkring, hvad der lige er udkommet nu. Og hvis vi lige prøver at tænke os grundigt om, hvad skete der inden for AI i 2024? Jamen det eneste banebrydende, vi sådan set fik ud, det var jo den her O1-model. Og hvis vi lige kigger på januar 2025 nu, alene i januar, der er der sket tæt på dobbelt så meget, som der skete i hele 2024 af nye udviklinger og nye ting. Så hvis vi lige prøver at sætte det i perspektiv, at vi har en model her, der ligger og har en IQ på omkring 120. Vi har fået en open source model, der er gratis, der kan gøre stort set det samme, og vi har lige fået en O3-model, der lige løst mit kodeproblem, som jeg har siddet og slåsset med i 8 måneder nu. Det løste den lige på, jeg tror, at det tog omkring 2,5 minutter, for den at komme med svaret. Og nu har jeg ikke været alle testscenarier igennem endnu, fordi jeg var simpelthen så rystet. Men det ser ud til bare at have virket. Det har ikke nogen rettelser, jeg skal give den, eller noget. Det ser ud til bare at have virket i one shot, simpelthen. Det er en ret kompleks ting, det her, hvor den skal ned og have fat i 7-8 forskellige tabeller i en database og gruppe forskellige typer af indhold deri, men ikke bare gruppe dem på kolonner, men på enkelte felter i andre tabeller, fordi det er sådan nogle, der er nogle metatabeller, den skal hente værdier fra, som den skal gruppe andre kolonner og sådan noget fra. Det er noget kompleks, og så er der nogle betingelser for, hvornår den skal gøre det, og hvornår den ikke skal gøre det. Så det er heller ikke bare sådan en SQL-sætning. Der var behov for at lave
Så her kan vi lige prøve at se 1, 2, 3, 4 forskellige SQL-sætninger, som den ender med at kombinere sammen for at kunne løse det her issue. Ja, det one-shotter den bare og laver. Jeg havde en forudsigelse på baggrund af den her gang 4 her, hvor jeg sagde 2 år, 24 måneder, så vil... nu starter der en... stoppede støvsugeren alligevel, det var godt. Den fandt ud af, at den ikke var hjemme, hvor den hørte hjemme. Jeg havde en forudsigelse om, at de her 24 måneder, der ville gå, inden at AI var bedre til at gøre alle opgaver, et menneske kan gøre ved et keyboard, bedre og hurtigere, end mennesker kan. Det holder ikke stik. Den er der måske allerede nu, men selve løsningen og måden at løse det på, måden at bruge AI på, er ikke udbredt nok endnu. Måske er modellerne allerede kraftige nok til at gøre det, men de setups, vi har til at putte modellerne ind i, for at få dem til at arbejde med indhold på vores skærm, og i e-mails, og online på social media, og redigere videoer, og klippe ting, og gøre alle de her ting, de interfaces, hvor AI'en kan få nogle måder at arbejde med det på, de findes ikke endnu. Men det øjeblik, de er udviklet, så har vi måske allerede modellerne, der kan det her. Og nu skal vi så selvfølgelig også lige høre på et ur, der ringer. Sådan der. Så bliver den færdig. Jeg pauser lige imens. Der kommer ikke til at gå 24 måneder. Lige nu der har jeg rykket grænsen til, jeg tænker midt i næste år, der er vi der, hvor alle de her tools og værktøjer og sådan noget, de eksisterer. Og på det tidspunkt, så vil de her AI-modeller kunne lave alt det arbejde, som mennesker kan ved et keyboard, hurtigere, bedre og med lavere fejlrate. Og så sidder man her og tænker, hvad i alverden får det dog af betydning? Men det får en fuldstændig vanvittig betydning, når du kan få en AI til at sidde og lave det her, der koster øre per opgave, i stedet for at hyre mennesker til det, der koster alt fra 200 til flere tusind kroner i timen, afhængig af kompetenceniveau. Jamen, så er der ingen grund til at betale mennesker for det her længere. Og det betyder, at medmindre man er idiot, og synes, at man er træt af at have penge, jamen, så kommer offentlig sektor, alle virksomheder, alting kommer til at prioritere at få AI til at løse opgaverne, fordi det simpelthen er så meget billigere. Det bliver simpelthen en prioritetsopgave, for dem at spare penge ved at bruge AI til at løse opgaverne. Det betyder, langt de fleste mellemledere, chefer, direktioner, alle de steder, hvor man skal træffe vigtige strategiske beslutninger, jamen der vil AI være bedre til at træffe de her vigtige strategiske beslutninger. Alle de steder, hvor man skal skrive kommunikation, lave kommunikation, der vil AI være bedre til at håndtere kommunikationen. Alle de steder, hvor man på baggrund af store mængder data skal træffe nogle valg, jamen der vil AI være bedre til at træffe de valg. Der er ingen vej udenom, og det kommer til at ske, og folk de sidder og lider lidt, og nu, jeg sad og lyttede med de sidste 2 dage her, har vi været med på sådan et online kæmpe messe, webinar, med en frygtelig masse oplæg, og langt de fleste af de her konsulenter, de sidder stadig og lider af den her vrangforestilling om, at der vil stadig være behov for mennesker, fordi der er ikke nogen AI, der kan slå den menneskelige kreativitet. Ævl. Det er jeg ked af at sige, men mennesker er i virkeligheden ikke specielt kreative. Vi er enormt fanget af vores indbyggede angstfilter og søgen efter sikkerhed, og det gør, at vi kan sådan set, det er meget, meget få mennesker, der er i stand til bare helt at slippe deres hjerner helt fri, og så bare lade tankestrømmen og idéstrømmen vælte ud. Det har en AI ingen problemer med. Den kan komme med 50 idéer på under et sekund. 50 forskellige, fuldstændig aldrig nogensinde afprøvede idéer på under et sekund. Det er der ingen mennesker, der kan. Der er ingen af os, der kan hamle op med det her. Der er ingen af os, der kan hamle op med at komme med et uendeligt antal uafprøvede idéer. Forestille sig, hvordan mennesker eller en målgruppe eller et eller andet vil reagere på det, og så vælge de 3 bedste idéer ud i løbet af splitsekunder. Det kan vi ikke hamle op med. Så selv den her på kreativitet og sådan, selv empati, og evnen til at sætte sig ind i andre mennesker, jamen AI har aldrig en dårlig dag, den vågner aldrig op og får det forkerte ben ud af sengen, eller er træt eller syg. Den viser hele tiden hensyn. Den prøver hele tiden at spørge ind til problemet. Den prøver hele tiden at forstå, hvad situationen er. Og den forstår folks intention bag ved at spørge ting. Det hele årsagen til, den overhovedet virker, det er, fordi den kan lægge de her fortolkninger ind over ting, og prøve at forstå ting på en helt anden måde, der minder fuldstændig om, hvordan vi mennesker forstår det. Den har bare ikke nogen breaks, eller pauser, eller kaffepauser, eller noget overhovedet.
Det kører bare. Så og jeg er ked af det. Så siger de, der kommer nye jobs. Der skal nok opstå nye jobs. Når AI begynder at tage de traditionelle jobs, som vi regner med, den overtager alle de her, så skal der nok opstå nye jobs. Problemet er bare, at AI'en er bedre end mennesker. Helt generelt er den bare bedre end mennesker. Så de nye jobs er også bedre varetaget af AI. Fordi alle de nye jobs, der opstår, hvor man også skal sidde ved et keyboard og planlægge et eller andet, eller gøre et eller andet, analysere et eller andet, få nogle idéer, være kreativ, et eller andet, jamen, jeg er ked af det, men der vil AI'en også være bedre. Så det her, det ender med, og der er ingen vej udenom. Jeg vil lige så godt tage det alvorligt, og så kigge ind i, at det er altså sådan, det er. For det bliver vi nødt til. For det, selv hvis det sker, så er det bedre, at vi er forberedt på et worst case, end at vi er forberedt på en eller anden underlig form for best case scenario, hvor vi regner med, at det hele bliver så godt som overhovedet muligt. Lad os forberede os på worst case, og så prøve at dreje det til faktisk også at være godt. Ikke? Så lad os lige tænke over, hvad sker der, når at det hele bliver automatiseret, og der ikke vil være noget arbejde tilbage. Det er spørgsmål. Det er vi nødt til at stille videre til vores politikere, og de er nødt til at tage det alvorligt, og de er nødt til at sætte sig ind i det. Vi er nødt til at råbe dem op, og vi er nødt til at sige, prøv at høre, søde venner, I har 1,5 år til det her, maksimum. 1,5 år har I til at finde ud af, hvordan skal vores samfund fungere, når at der er 99,5% af befolkningen, som er ude af stand til at tage et job, fordi AI kan gøre deres job bedre, hurtigere og uendelig meget billigere. Hvad skal vi leve af? Hvordan skal vi kunne betale vores realkreditlån, vores huslejer, vores strøm, hvor skal de penge komme fra? Og der er mit forslag jo. Automatisering er nødt til at blive beskattet på en eller anden måde. Moms er jo en løsning, men så skal der laves om på den måde, man betaler moms på lige nu, og så skal der på en eller anden måde være mere moms på udbyttet af det, man laver med AI lige nu. Og alligevel så vil den momssats jo falde, fordi prisen for AI vil falde, og det gør, at konkurrence og sådan noget mellem de her løsninger, de vil stadig presse prisen imod 0. Jeg er ikke økonom, så jeg ved ikke, hvordan det her, det i stor del, hvor det egentlig går hen, men jeg kan sige, at prisen på arbejde, den vil gå imod 0. Så prisen på idéer, prisen på viden, prisen på arbejde, den vil gå imod 0. Så hvordan ser det ud med værdien på alle andre ting? Og det vil ikke gå langsomt, det vil gå enormt hurtigt. Det vil i starten føles en lille smule langsomt. Det er det, vi lever i lige nu. Nu har vi allerede set en januar måned, hvor der skete lige så meget, som der gjorde i hele sidste år. Hvordan forestiller vi os så, at februar, marts, april, maj måned ser ud? Hvordan forestiller vi os, at næste halvår ser ud? Og hvordan forestiller vi os, at 2026 kommer til at se ud? Vi er nødt til at lægge planer. Vi er nødt til at lægge planer, der ikke har 3, 5, 10 års udsigt, før der sker noget. Vi skal ned og lægge planer nu, der har få måneder, før vi er nødt til at rykke på tingene, og vi er nødt til at have etableret en eller anden form for... han har sagt en eller anden form for kriseråd, eller en eller anden ting, der kan varetage det her, og kigge på, hvad der sker ude i samfundet, og reagere på det ret omgående. Vi er nødt til at tage det her ekstremt alvorligt, og vi er nødt til at prøve at råbe vores politikere op, netop fordi det går så stærkt. Jeg håber, at folk også vil tage det her seriøst, og de vil dele den her video. Nu er advarslen kommet fra mig, og jeg vil hade at være den, der sidder, om 1,5 år, og igen sidder og sige, hvad sagde jeg? Det vil være den værste situation overhovedet, men jeg kan ikke flytte det her selv. Jeg kan ikke løfte den her opgave selv. Jeg er nødt til at have jer til at være med til at støtte op om det her, og jeg er nødt til at have folk, der ligesom prøver på at forstå, hvad det er, jeg mener, når jeg siger, hvor hurtigt det her det går. Det nytter ikke noget at sidde og sige, at det er en eller anden vild konspirationsteori, eller det lyder fuldstændig for sindssygt, det lyder helt vanvittigt. Min pointe er netop, vi er nødt til at forberede os på det, der lyder vanvittigt, fordi det kan ske. Og sandsynligheden for, at det sker, den er langt højere end 0. Og det scenarie, det er vi simpelthen nødt til at forberede os på. Og så nytter det ikke noget at stå og pege fingre og sige, det er helt sindssygt, så hurtigt kommer det aldrig til at gå. AI kan slet ikke det der lige nu. Nej. Men med den udvikling, vi ser, som ikke er lineær, som er konstant accelererende, og så accelererende, at det er helt naturligt, at de fleste af os har svært ved at forstå, hvor hurtigt det går, og har svært ved overhovedet at forudsige, hvor det her det skal hen. Det er helt naturligt. Men den fornemmelse er vi nødt til at tage, i stedet for at vende den om til at blive gøren til grin og pege en finger, så er vi nødt til at vende den om til at tage det ind som et seriøst behov for sikkerhed, i stedet for at gøre det til grin. Så
Vil I være søde og hjælpe mig? Vil I være søde og hjælpe med at råbe folk op? Og vil I være søde og dele den her video, så flere kommer til at forstå, hvor alvorligt det kommer til at se ud. Tak skal I have. Jeg håber virkelig, at det her det kan være noget af det, der er med til at vende den her fuldstændig om, så i stedet for at blive til noget helt forfærdeligt, jamen så ender det med, at vi alle sammen kan løbe rundt og have en frygtelig masse tid til at gøre alle de ting, vi i virkeligheden allerbedst kan lide. Fordi det er der, jeg håber, at det her det ender med at få os hen. Men det kræver en indsats, og det kræver, at vi er klar over, hvad det er, der kommer til at ske. Tak for, at I gad at lytte på mig.